Hej, velkommen til en film med vores server, lavet af Kenneth og Kasper. Kasper Puha. Så Kasper Puha er det samme. Altså, jeg hedder Kasper i virkeligheden. Men inde på Minecraft, der hedder jeg Kasper Puha. Alt det har vi selv lavet. Og vi keder os lidt, så vi vil gerne have en play med en. Ja. Du har bare set ved, at man spawner ikke lige her. Man spawner et stykke væk. Så hvis I vil hen til spawn, skal I spørge os. Så TP vi er hen til os i. Men på et eller andet tidspunkt skal vi nok få lavet en vej herhen. Ja. Hey, Kenneth? Lige nu går jeg hen til arena. Som er her lavet. Se. Rimelig også. Jeg er kommet op på det her. Nu vil jeg vise jer rutsjebanen, som Kasper har lavet. Den er også. Den skal vi længere, men den er også. Helt det her. Bare rulle gerne stige op til den. Ja, lige det. Og her gør jeg så, at man kan komme helt op. Hvad? Og her gør jeg så, at man kommer helt op. Ved du hvad, jeg synes, vi skal lave en kasse, som man kan tage rollercoaster. Der er en kasse klud her på banen et andet sted. Men kun én kasse. Den der finder den er rigtig heldig. Meget. Jeg gætter om der først. Og admins må ikke slå eller... Ja. Det ved jeg med. Nej. Pis. Jeg får det til. Ja. Så tænder du af smarten. Ja. Har du godt det? Nej. Au. Jeg kender en bæremetode. Hvad er det? Jeg skal nok lige Men altså, lave... jeg har skrevet. Jamen, jeg skal nok lige lave sådan, at man ikke... det kører man med det samme. Du sådan ikke kommer det samme. Ja. Hvordan det? Skal jeg nok lige lave. Jeg tror du bare sådan. Okay, det kommer til at tage for lang tid. Vil du kigge? Trykke der, og så bare tage. Så man bare skal trykke en knap. Og så kører man automatisk ned her. Whee! Oh my god. Kan jeg se det? Oh my god. Ah! En gris. Right there. Duk. Husk at smarte den, når I er færdige. Det var det fra film. Jeg har for joinen. Moine. Sig moin, Kasper. Moin.